Hej og velkommen til. Der er simpelthen kommet et nyt pay-to-lose skin. Der har været et par stykker af dem. Det her er lidt mere voldsom. Eller skinnet er egentlig ikke så galt. Men backblinget, det er altså... det er stort. Det er faktisk på... Nu har jeg lige målet den. Det er cirka lige så stort som... ham her. Jeg tror faktisk, de er lige høje. Og jeg overvejede at bruge dem begge to. Men det passer ikke rigtig sammen. Så når jeg er med backblinget. Og så vil jeg simpelthen kan snipe nogen. Fordi de kan se mig, før jeg kan se dem på den der dumme backbling. Men det går lidt ud til den ene side sådan med fladet, så det kan godt være, at det kan snyde folk alligevel lidt til, hvor man piker henne. Jeg ved det ikke. Jeg vil simpelthen kunne finde en sniper fight. Det er lidt det, sådan går ud på det hele. Det er få en sniper kill mod en, der også har en sniper, for eksempel. Det kunne være lidt lækkert. Ellers bare simpelthen kan vinde med det her uden. Altså, jeg ved ikke, hvad de tænker, når de laver det her, og jeg ved ikke, hvad jeg tænkte, da jeg ville købe det her. Men altså, ja, nu prøver vi. Ja, så må vi se. Men er der ikke kun scope-sniperen tilbage? Hånden, tænker jeg, har vel ikke mere? Nej, der er kun Boats. Med det thick cross her. Det er også super heldig hun, er det ikke det? Boat? Jo. De, jo, ja, det er det. I thought I lost you. Passer jo perfekt til temaet, I har her med super held. Det er rigtigt. Det er det Miley Cyrus, der synger i den. Og John Travolta. John Travolta. Ja. Er nok. Han er du. Jeg har et OB. Ham den anden. Død. Nice. Kan jeg lige bruge en bandage. Pæk blinker næsten højere end døren. Mini tog under mig. De tager din mini, jeg havde kastet til dig. Nåååååå. Ej, det er uheldigt. Nice. Der er en ovenover. Han er hvid. Getting in. Jeg ikke jo, jeg havde lige præcis skud nok, det tror jeg. Jo, ja. 7 skud tilbage. Hvad er det for en lyd? Det ved jeg ikke. Er der en lyd? Åh, det er en boss! En boss? Ja, sådan en, ja, herovre. Nå, der er en der! Ja. Jeg har ikke set sådan en før. Jeg har aldrig fået... Er det for nogle små droner? Det er sådan nogle... Hvad gør de? Det er dens venner. De skader også, tror jeg. Problemet er, at der er nogen nede i midten. Ah, den ene er lidt nok. Okay, nice. Nede i busken. Kæft, det er armor. Ja. Han er oppe på, han er crack ham der. Ja. Han er nok død. Okay. Kan jeg lige være med det der? En medkit. Jeg tror, den skal... Vi skal have skudt den weak points. Hvad? Nej, det er okay. Jeg tror, det er en person. Det er selvfølgelig bare sådan en. Pæum. Det er de der lyser og nede. Få nogle weak points igen. Der er en weak point der. Sådan! Nice! Går det ondt? Nej, det går ikke ondt. Okay. Jeg kan bruge den midt... Fik du også en achievement for det? Hun har ramt. Hun er knocked. Nå, hun har den, Marker. Åbenbart. Hun selv. Det er lige hack til sådan, at jeg mister mit backlink. Det er smart. Smart. Hej bil. Okay. Au! Det var ikke meningen. Au! Er den god? Nej, den er ikke god. Okay, det er masser. Skide godt. Nå, ja. Dårlig timing med første game der. Så skulle jeg simpelthen spise, og så... Ej, så spilder jeg på mit tøj, og nu har jeg en ny trøje på, og... Så er billig ikke tid, så nu bliver det solo. Men det er sådan, at jeg spiller solo. Så... Ja. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal forvente. Det... Noget siger mig, at... det kommer ikke til at gå godt. Men nu prøver vi! Vi tager skud til Stark, var det jeg ville sige, som jeg selv ikke fik sagt. Og så... Ja. Så taber vi. Den er nemlig kaldt, det gør vi. Og så... Lidt senere, der lander vi et andet sted. Og så vinder der en lama. Det er min lama. Jeg skal have den lama der. Det er min. Du kan godt være. Godt at være. Det er min. Du kan godt være. Godt at være. Der finder... Okay, jeg går lige et andet sted. Jeg skal have nogle våben. Nå, så det med at jeg skulle lande ved Stark, det gik jo ikke så godt, kan man sige. Eller jeg landte der. Men der er jo ikke engang blev der. Så nu går vi lige op igen. Big pump, det synes jeg ikke er fedt. Den vil jeg gerne lige have, tak. Det var ikke big pumpen. Hvor er big pumpen? Where is it? Var det ikke en big pump?
Jeg går derned. Punch card. Oh. Jeg håber, jeg går for længere op der. For det kan hun se mig. Hej. Oh fuck. Nej, så kom den anden. Jo, der er flade folk. Men jeg kan ikke se dem. Så det er da uheldigt. Det ja, okay, fair nok. Jeg er så uheldig, har jeg ikke været endnu. Undskyld. Så må du forbedre net. Jeg synes også, at jeg burde finde en sniper, faktisk. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle smide for den med det her, men altså... Jeg har ikke set en sniper nu. Så det med, at jeg gerne vil have sniperkill med det her skin. Eller det her backblink. Det er sværere, end jeg troede, åbenbart. Sådan scope dag er det da. Det er den rigtige retning. Men nej. Dø! Ej. Okay. Det er den. Hvor meget skader den tor der egentlig? Er det bare 60 den skader? Du har faktisk den skadet mere. Inventory. Det står der ikke. Nå. Jamen så er det ikke nemt at vide. Prøv det 60. Jeg synes det er 60. 60 eller 80 står der. Jeg ved det faktisk ikke helt. Det må jeg lige prøve at løje med. Det er et spørgsmål I alle har ventet på. Kan tor fiske? Det kan ikke. Okay. Så ved vi det. Den er fuld liv. Den når jeg jo ikke. Nå. Det var lige at være. Okay, hallo, jeg skal lade være. Det er en fin, jeg smager, du har. Au. Wait. Master liv. Han skulle bare ind. Er det stadig en ting, det der? Det synes jeg bare ikke, der var en ting. Hvis man... Altså nu er det ikke, fordi jeg sidder og siger, han er på controller, men det tror jeg lidt, han er. For han lavede det, hvor han sigtede, ikke sigtede, ikke sigtede, ikke sigtede. Men det virker da ikke mere, gør det. Det synes jeg, der er fedt. Okay, det virker. Okay, no mind. Okay, det virker. Han er på controller. Fair nok. En pistol! Den er vundet! Ja, det er godt, at vi lige købte til sløbtokken og looter. Hey, hang match. Det var ikke lige klar over. Det var ikke ham, der skudt på før. Nej, det er den anden. Han var her. Han er 15 HP. Ha! Bitch! Ej, det måske også ondt. Hej bare! Hej. Altså, du er lidt efterspurgt, kan man sige. Men måske ikke lige nu. Kommer der en mere? Jamen, jeg ved godt, jeg er syg hovedet. Jeg ikke gør for det. Får ikke pointere det. Det må være the one, det her. Altså, det kan ikke være andet. Det kan simpelthen ikke være andet. Der er den femte der. Også der. Oh, der er okay. Så mange sniper. Hej. Dip. Jeg ramte ikke. Bare lad os med det andet skud, det var det første skud. Ja. Det siger vi lige. Altså... Jeg håber fandme det bliver fedt at vente det der, fordi de her plakater, de er over det hele. Hvor er du henne? Der. Okay, chill out.
Nej, nej. Men vi dør begge to, hvis du... Hvorfor er der en mere? Du er dygtig. Tak. Den skal jeg lige have. Hvor er den anden nu af? Ligesom jeg må bare ikke få fingrene ind i sniper. Så ham der havde sniper, han fik lov til smut. Oh my god. Jeg er sgu derovre nu. Går han op og looter den bitch. Skal du lade være. Hvordan? Nå, stormen selvfølgelig. Det er en idiot. Jeg tænkte, hvordan fanden skyder han der? Ja, det, den havde ikke lige gennemtænkt. Det skal jeg aldrig om. Hej, fra Dirty Dogs til Weeping. Det er noget af en løbetur. Det kan ikke anbefales. Lever. Ja! Yeah! Det er fortjent! Giv mig. Ej, please, jeg havde en big pump eller eller andet. Det ligner en combat. Nej, det er en pump. Blå pump. Ja, yeah. Ej, jeg vil ikke lige dø i zonen. Som jeg har dog to floppers. Altså, det er jo ikke lige det sniperkill at give efter. Det er et sniperkill, men... Ja... Yeah. Det er ikke sådan... Jeg sad og gemte mig bag en rampe, så han kunne se, hvor jeg peakede. Jeg smider lige mine floppers. Jeg har hørt, at grøntsager, det skulle være rigtig sundt, så det tager vi lige i stedet for. Punch card! Ja, yeah. Ja, jo, det er fint. Det er fint, det er fint. Jeg er nødt til at smide snegler mig nu. Er det? Okay, så der er en der. Over. Ups. Jeg tror måske, det er mit cue til at gå det her. Lige hvad med det der. Ja. Skrattabang! Wait, hvorfor? Wait, what? Okay. Altså, jeg fik da et sniperkill. Var det sådan her episk sniperkill? Nej. Men klarede jeg også lidt min challenge ved at vise, at selvom man godt kan vinde med et pay to lose skin, også er man dårlig til spillet. Ja, det gør lidt. Jeg holder på den. Jeg ved godt, det bliver nok ikke lige verdens længste video, det her. Men jeg har simpelthen ikke med tid. Og så, ja, jeg kommer ikke til at vinde igen alligevel. I morgen, der kan se... Åh, jeg mangler én. Nok én robot, så får jeg mystik. Tror jeg, det er ikke 10.000 XP cirka. Det må jeg lige gøre off-cam, så har jeg vel hende til i morgen. Når der er nye challenges-videoer forhåbentlig. Det er uge 4, ja. Og så kommer man også til at få hende her. Stylen til storm der, tror jeg. Ja, hende her. Ikke at den er sådan, er den fed. Måske. Lidt måske. Det er nok ikke dum, faktisk. Ja. Hvad er det så, man får efterfølgende? Får man en style til Wolverine? Som er virkelig grim. Den her, den er også ret ligegyldig. Den her til gengæld, den glæder mig til at få. Den synes jeg er mega fed. Det synes jeg. Det er så godt nok den sidste uge, man får dem. Og sådan er det jo. Hvis du kunne lide den her lille video, smid den meget gerne et like og abonner på kanalen, ellers kan vi stå pris på. Så kommer I bare have det rigtig godt. Bye.